Jamen, du kan ikke sende dem til mig, fordi alt for store. Nej, det kan vi ikke. Nej. Hun er i hvert fald klar, hende petit der. Prøv at se hende. Ja, hun er godt nok. Du er en selskabshund, petit. Men du er stadig en hund. Det ved jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke. Nej. Jeg tror det. Altså, så dygtig er jeg heller ikke. Jeg har da fundet ud af, hvordan man gør. Hvad fanden gør jeg nu med den der? Ligger den nede med dig? Ved det ikke. Men der skal jeg lige have hele hovedet ned i. Nå, hvor svært. Det tager lidt tid at tykke.